Når man strikker vendestrik med vendemasker, så strikker man hen til der, hvor man skal have sin vending. Og her strikker jeg hen til de sidste 5 masker. Jeg har 5 masker tilbage, og så vender jeg. Jeg tager masken vrangløs af. Inden jeg gør det, strammer jeg i strikketråden, sådan som min maske bliver dobbelt og ligesom ligner et A. Og jeg gør det ved, at jeg bruger min pegefinger til at stramme med. Når jeg har gjort det, så strikker jeg videre. Og her er jeg jo på vrangsiden, så jeg strikker vrang. Så strikker jeg hen til en anden vending, eller som her, hvor jeg bare vender i den ene side. Så strikker jeg hen og kommer tilbage til min vending. Og nu vil jeg gerne lave en ekstra vending, og den strikker jeg så. Så strikker jeg hen til vendingen, og jeg strikker hen til 5 masker før den sidste vending. Og I kan se her sidder min vendemaske, som ligesom er dobbelt, fordi jeg har rykket i den, så den ser ud som om den består af 2 masker. Og så har jeg så strikket hen til 5 masker før vendingen og vendemasken. Så nu vender jeg igen. Jeg tager min maske vrangløs af, hiver i strikketråden, så masken ligesom bliver dobbelt og ligner et A. Og så strikker jeg vrang videre. Strikker tilbage, og så laver jeg min tredje vending bagefter. Jeg vender, og nu laver jeg tredje vending, så jeg strikker igen hen til 5 masker før vendemasken. Jeg har min vendemaske her, der ser dobbelt ud, og så har jeg 5 før, og så vender jeg. Tager masken vrangløs af, strammer med strikketråden, så den ligner et A, og så strikker jeg videre. Nu har jeg så lavet 3 vendinger, og hvis I ser på mit strik, kan I også se, at jeg på den måde har fået en skrå linje, som enten er en nakke, man gerne vil have højere, eller babybukser, eller en skuldersøm, hvor man gerne vil have en skrå linje. Men nu skal jeg ligesom have ordnet mine vendemasker. Og det gør jeg ved at strikke dem sammen, for det ser ud som om, at det er 2 masker, de består af. Men når jeg nu gør det her fra retsiden, så strikker jeg hen til den første vendemaske. Og jeg kan lige så tydeligt se, at den sidder her, og at den ligesom består af 2 masker. Og den måde, jeg ordner den på, det er simpelthen at strikke de 2 masker sammen, som om, at det var en. Og så strikker jeg videre hen til næste vendemaske. Strikker igen sammen. Og strikker hen til den sidste. Og strikker dem sammen.
Så har jeg fået strikket 3 vendemasker. Og hvis I ser her, så kan man godt se, at der er sket noget, men på den anden side, der er ikke nogen huller eller noget ved de vendinger, jeg har lavet, og det giver en flot måde at ligesom lave de her vendemasker på. Hvis nu jeg skulle strikke dem sammen på vrangsiden, så strikker jeg dem bare vrang sammen.